glimrende drive. Så har vi Lars Møller. Han har også driveren fremme. Der er på prøvesving. Han fører over Bottas her med 4 huller tilbage. Den får han trukket godt. Grundigt, han er helt ude og kigge efter den. Fuck, den er helt væk, mand. Er den væk? Så vi hørte ham selv sige, at han tror, den er væk. Han slår dog en provisorisk. Og den der, den er lidt i højre. Den var i højre. Han skal have den tredje provisoriske med. Det er dybt katastrofalt. Og den fik jeg ikke. Efter reaktionerne at dømme, er den vist midt i fairwayen. Men vi skal ned og se, om vi kan finde nogle bolde.